Hej og velkommen til afsnit 77. Og jeg hedder Johan og bor i Nørresundby sammen med min mand og min søn. Og jeg har haft lyst til at optage det her afsnit i et stykke tid, men der har været lidt udfordringer her på det sidste, så vi har været lidt bekymrede. Og det er noget helbredsmæssigt, men jeg vil sådan set ikke så meget ind på det, fordi at det er privat. Dem, der skal vide det, de har fået det at vide. Altså, det er ikke noget alvorligt. Men vi har været bange for, at det har været alvorligt, men det indtil videre, så tror vi ikke, det er alvorligt. Og derfor trækker jeg ikke nogen vinder den her gang, for jeg har ikke haft overskuddet til at finde en vinder. Men så derfor så har I også stadigvæk en chance for at kan nå at være med. Og det er, at I kan vinde den her taske her. Og jeg har vist i forrige afsnit, hvad I kan vinde. Og jeg har også fortalt, hvad I skal gøre i forrige afsnit for at kan vinde den taske. Og derfor, ja, så har I stadigvæk en chance. Og så håber jeg, at jeg har mere overskud næste gang til at finde en vinder. Først og fremmest så vil jeg sige tak til alle de beskeder, der allerede er kommet til afsnit 76, og jeg har læst dem alle sammen med glæde. Jeg kan lige vise mit pottevær, min nederdel, hvis I kan se den. Det ved jeg ikke helt, om I kan. Det er den, der hedder Hyld. Og jeg siger tak for tippet i forhold til at lave en løbegang. Fordi at nederdelen, det var blevet alt for bred, og nederdelen var også blevet alt for lang. Og jeg var blevet så sur på nederdelen, at jeg havde meget lyst til at smide den ud. Og det var meget tæt på at blive smidt ud. Så jeg siger mange tak for tippet med at lave en løbegang og sætte elastik i. Så nu har jeg været så glad for at bruge nederdelen, at jeg har brugt den i nogle dage, og så var den blevet beskidt. Og så har jeg vasket den og tørret den, så nu har jeg den på igen. Noget andet pottevær, jeg har på, det er den her slægtning, som er en opskrift af Pia Hennø. Og ja, altså jeg trykkede på pytknappen i forhold til det med nederdelen, som jeg fortalte om før. Selvom at det var tæt på, at jeg ikke trykkede på pytknappen, fordi jeg blev så sur på nederdelen. Men jeg er blevet så glad for den. Altså, jeg var godt nok i gang med at strikke nederdelen i forvejen. Altså, i nogle andre farver. Men nu er jeg blevet så glad for nederdelen, at nu vil jeg rigtig gerne være færdig med nummer 2 nederdel. Og der er snedet sig en lille pipi ind der. Fordi at jeg troede, jeg havde nok garn til hulmønstret. Og det havde jeg langt fra. Jeg troede, at 3 nøgler af den farve her, af den mørke farve, at det var nok, og det er det langt fra. Og jeg ved ikke hvorfor. Fordi, ja, det er nok fordi, jeg har strikket den anden i ens farve, og så har jeg ikke tænkt over, hvor meget garn jeg egentlig har brugt til hulmønstret. Og til at starte med, så tænkte jeg, hvad gør jeg? Og jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre. Og så tænkte jeg havde heller ikke lyst til, at nederdelen havde 2 nuancer i hulmønstret. Men så tænkte jeg, hey, hvorfor ikke prøve en pipi og være ligeglad? Og hvis der er nogen, der synes, det er grimt, så dem om det. Det er mig, der skal gå med nederdelen, det er ikke dem. Og jeg ved ikke, altså nu kommer lyset, så jeg ved ikke, om I kan se, at der er farveforskel. Og ja, altså det er bare, det er bare så, at den skal være. Altså, og hvis folk ikke kan lide den, så kan de kigge den anden vej. For jeg tror, jeg bliver rigtig glad for den. Altså, jeg kan godt se, at der er en farveforskel.
men det går nok også. Altså jeg ved godt, at nogle gange så kan man ikke have det der med, at der er forskellige farver. Altså jeg kunne måske også forstå, hvis det var sådan her i en bluse, og den lige pludselig deler her i 2 forskellige farver. Men altså, ja, man skal nok også kigge intenst for at kan se farveforskellen. For jeg spurgte også Jesper, kan du se farveforskellen? Og han kiggede, og det sagde han, det kunne han ikke. Men altså, jo, man kan godt se farveforskellen, men ja, jeg laver en pipi. Jeg vil lige vise, jeg kan ikke huske, om jeg har vist den taske her før. Og hvis jeg har, så ser I den bare igen. Og den er jeg blevet rigtig glad for. Altså, den er lidt mindre, end jeg troede, den var, da jeg købte den. Men jeg synes stadigvæk, den er perfekt. Den er god, rummelig. Og jeg har haft den med i min taske på vej til arbejde. Og har siddet og strikket, når jeg har været med bussen. Og den har også været en tur i biografen sammen med Mikkel. Vi tog spontant i biografen i lørdags, og det var mega hyggeligt. Og jeg kan lige vise, altså den er godt rummelig, og jeg er rigtig glad for den, og jeg kommer til at bruge den rigtig meget. Og der er 2 strømpeprojekter i, og der er godt plads stadigvæk. Og det var helt vildt hyggeligt at sidde og strikke i biografen, og den stod på gulvet, og det passede mig rigtig godt, og jeg lagde også billeder op på Instagram af det, og ja, altså, jeg er rigtig glad for den, og jeg elsker duften af læder. Og nu har jeg jo her i starten fortalt om, at vi har nogle bekymringer i forhold til noget helbredsmæssigt. Og det har været nogle hårde uger, og derfor har jeg forkælet mig selv, og jeg har købt denne her taske, en større model, og den er kommet hjem i dag, og den glæder jeg mig rigtig meget til at bruge. Og den er så rummelig, så jeg regner med, at jeg kan have strikketråd i den ene side, og jeg kan have min arbejds-iPad i den anden side. Altså, den transporterer jeg bare frem og tilbage i tasken. Og så behøver jeg ikke at have en rygsæk med, som jeg har haft i forbindelse med den her. Den her, der tror jeg sagtens, at jeg kan have arbejds-iPad'en med. Og jeg tror endda, at jeg endda kan putte strikketøj i. Altså det kan jeg selvfølgelig. Og så regner jeg med, at hvis jeg køber nogle sodavand, fordi ja, jeg drikker sodavand hele tiden, selvom jeg ikke burde. Og det tror jeg også, det kan sagtens være sammen med iPad'en. Så den her taske her, den tror jeg bliver rigtig glad for. Og jeg kan lige skrive, hvad begge tasker hedder, hvis altså I er interesseret i dem. Men altså den her, ja, til start med ønskede jeg faktisk den her størrelse, fordi jeg håbede på at kunne have med frem og tilbage på arbejde. Altså den her, den er jeg sikker på, den bliver også brugt, den kan jeg tage med. For eksempel hvis jeg skal i byen, så har jeg bare lige sådan en lille håndtaske, jeg lige kan have med, så jeg altid har strikketøjet med. Og ja, jeg har også altid strikketøjet med i den her. Og jeg synes faktisk, at den her taske, den er pænere end at rende rundt med en rygsæk, som jeg har gjort i mange år. Og ja, der er en god, hvad hedder det, det ved jeg ikke, det er lige væk, hvad det lige hedder. En rem, tror jeg nok det hedder, og så kan jeg gå med den og ja, være fancy, ligesom nogle af alle de andre fancy mennesker. Så den bliver jeg rigtig glad for. Noget af det, jeg har nået at strikke siden sidste afsnit, det er for eksempel månedens karklud fra august måned. Og jeg har også fået strikket nogle flere. Og den har jeg lavet, der i stedet for 2 pinde med den multifarvede,
det multifarvede garn, så har jeg strikket 4 pinde i stedet for 2 pinde, og så der er firkanterne blevet lidt større. Altså jeg synes, det er lidt sjovt at lege med. Og det kan måske egentlig også være, det ikke er den her, der er månedens karklud, eller det kan også godt være, det er den her, der er månedens karklud, men altså de alle sammen, de er strikket i august måned. Og den her, der har jeg så valgt, at i stedet for at strikke ret på alle pindene, så har jeg valgt, at jeg har lavet en glat side her, så jeg har strikket vrang på bagsiden, så det har fået et andet look. Og så er der den her karklud, og det er så en reste karklud. Og det er i forbindelse med det her nøgle her. Hver gang jeg har nogle rester, så putter jeg dem på det garnnøgle her. Og som I kan se, så er der rester fra den nederdel, jeg er ved at strikke. Og fordi der er så mange rester, det er fordi, at den måde jeg strikker den på, så vil jeg helst have, at jeg har et sted, hvor jeg kan hæfte enderne ordentligt. Og derfor bliver der en god portion rest. Og altså, der er 3 gange rester her i den mørke farve. Og ja, så der bliver også nogle restekarklud. Og ja, det er så, ja, jeg er også begyndt at elske at strikke karklud, så det er ikke kun strømper, som nogen tænker, viser hun nu strømper igen? Ja, det gør jeg faktisk. Jeg har august måneds strømpe i Alone Sock Ladies udfordring, men ja, det er så også det eneste par, jeg har fået færdig i et stykke tid, fordi ja, jeg har været travlt beskæftiget med karklud og den nederdel, som jeg er i gang med. Altså, den har så godt nok også holdt pause i sommerferien, som I har set i nogle af de andre afsnit, fordi jeg har strikket en masse karklud. Men nu skal, som jeg sagde før, nu skal nederdelen være færdig, for jeg glæder mig til at bruge den. For ja, jeg har også en masse slidt bukser, som jeg desværre har været nødt til at smide ud. Men når de begynder at få huller imellem lårene, og hullerne er så store, at man ikke kan lappe dem, så er man nødt til at smide bukserne ud. Og så er jeg glad for, at jeg har fået strikket den ene nederdel, som jeg sidder i nu, og jeg snart er færdig med den næste nederdel. Og så må vi se, når jeg er færdig med den nederdel, hvad jeg så finder på. Om jeg laver en nederdel mere i opskriften hyld, eller jeg laver nederdelen i en anden opskrift, som jeg også har fundet. Det ved jeg ikke endnu, men det må tiden vise. Altså, ja, fordi jeg er blevet bedre til at gå i de strikkede ting, for ellers så de strikkede ting, de har bare lagt på hylderne, hvor jeg tænkte, hvorfor skal de ligge der? Det skal der bruges. Og det er jeg blevet bedre til. Og hvis jeg i forbindelse med, at jeg har strikket alle de der karklude, så har jeg lavet en lille kurv her, jeg putter i. Og når kurven er fyldt, så regner jeg med, at så vasker jeg alle karkludene, så de kan komme i brug. Og ja, jeg samler en masse karklude for at det ikke skal være spild, når jeg vasker dem. Og jeg synes faktisk, det er rart lige at få dem vasket, inden jeg bruger dem første gang. Så jeg glæder mig til, når kurven den er fyldt, så jeg kan vaske dem. Altså, jeg tror, jeg laver et helt lag, og så laver jeg måske et lille lag oveni, for så er jeg sikker på, at så har jeg et godt lag. Og hvis det så ikke er nok til en maskinfuld, så kan det være, at jeg lige putter nogle håndklæder med. Ja, det er det, der er min plan med de karklud. Og jeg nyder faktisk også at se de forskellige farver, som jeg har fået strikket. Og ja, jeg glæder mig til at tage dem i brug. I går der så jeg et opslag inde på Instagram fra Marius Hygge, hvor hun sidder og hækler en karklud, og i forbindelse med det, så spurgte hun, hvad kan du bedst lide, hæklet eller strikket karklud? Og
det spørgsmål, det vil jeg faktisk gerne stille videre. Og i den forbindelse, der var der også nogen, der skrev, at de kunne ikke... nu skal jeg lige være sikker på, at jeg siger rigtigt, så jeg ikke bare siger noget vrøvl. At de ikke bruger hverken strikket eller hæklet karklud. Og... ja, undskyld, jeg lige pauser, fordi jeg sidder og læser. Men bruger I hæklet eller strikket karklud, og hvad kan I godt lide ved hæklet eller strikket karklud? Og hvis I ikke kan lide hverken hæklet eller strikket karklud, hvorfor kan I ikke lide det? Og jeg der godt kan lide strikket eller hækket karklud, hvad er det, der gør, at I godt kan lide dem? Jeg glæder mig til at høre jeres svar. Jeg har ikke mere på programmet for denne gang, og I må gerne give en thumbs up, og I må også gerne abonnere på min kanal. Og så glæder jeg mig til at se jer næste gang.